Velkommen til Skanderborg Odder Lærerkreds. Hermed vores beretning. I langt de fleste tilfælde, hvor telefonen ringer, og vi skal hjælpe et medlem, handler det om det psykiske arbejdsmiljø. Det oplever vi også ofte, når vi kommer ud på arbejdspladsbesøg. Vi ved, at cirka en tredjedel af vores medlemmer i Skanderborg Odder Lærerkreds overvejer at forlade folkeskolen på grund af det psykiske arbejdsmiljø. Det fik vi gentagne gange fortalt kandidaterne til kommunalvalget 25 i begge kommuner. I begge kommuner arbejdes der på at knytte PPR tættere på læreren og klassefællesskaber som sparring. Samtidig kræver de nye forældre også stadig mere opmærksomhed fra PPR og UU, ligesom lærerne og børnehaveklasselederne oplever det på skolerne. For alle medlemmer gælder, at kompleksiteten i arbejdsopgaverne er væsentligt øget. Vi oplever i kredsen forskellige veje til det samme mål i vores 2 kommuner, nemlig at flere elever skal have en hverdag i almenskolen. Flere elever skal have en hverdag i almenskolen. I Odder sker det via bedre muligheder for alle, som er en politisk beslutning. Vi og vores medlemmer har i den henseende gentagne gange udtrykt bekymring for arbejdsmiljøet. Vi som kreds har derfor haft stort fokus på at påvirke fra idé over høringsperioden til udmøntningen. Det betyder, at tildelingsmodellen er ved at blive revideret, og tidshorisonten for implementering er udvidet fra 3 til 5 år. Vi ved, at med de komplekse arbejdsopgaver, vores medlemmer står i nu og i fremtiden, kræver det øget fokus på den samlede opgaveportefølje. Ingen kan nå alt. Vi er derfor glade for, at det lykkedes os at lave en arbejdstidsaftale sammen med Odder Kommune, der blandt andet indeholder øget fleksibilitet, tid på forberedelse og fokus på opgaveprioritering. I Skanderborg Kommune vælges vejen til større inklusion ved at fokusere på almenområdet med et øget fokus på det, der allerede fungerer. Vi laver skole for de elever, vi har, som det hedder i Skanderborgs børne- og ungepolitik. Vi som kreds har kontinuerligt talt om vigtigheden i langsigtede investeringer på almenområdet med politikere, skolechef og skoleledere, og har dermed påvirket beslutningerne på området. På det seneste budget blev økonomien øget med 4 millioner til inklusionsindsats. Det valgforbund, som netop har vundet borgmesterposten, har lovet 20 nye millioner til området, som vi glæder os til at være med til at diskutere anvendelsen af. Det var en fornøjelse at sidde som delegeret for Skanderborg Odder Lærerkreds til Danmarks Lærerforenings kongres og være med til at vedtage krav til OK 26. De krav, der blev vedtaget, byggede nemlig på de forslag, der var indsendt fra arbejdspladser rundt om i landet. Herunder også fra de mange møder på arbejdspladserne i både Odder og Skanderborg. Medlemmernes stemme bæres altså direkte ind til forhandlingsbordet. Og fællesskabet er vigtigt, såvel nationalt som kommunalt og ude på alle lokale arbejdspladser. Jo flere vi er, jo større indflydelse opnår vi på alle 3 niveauer. Fastholdelse af vores høje organisationsprocent er derfor en fortsat prioritet i vores kreds. Hvis det lykkes, vil fremtidens DLF og vores lokale kreds også kunne opnå resultater. Både ved de centrale forhandlinger og ude på din arbejdsplads. Det er bare et af mange eksempler på det fællesskab, der bærer vores forening. I vores lokale kreds virker vi ikke bare for medlemmerne via vores TR'er. Vi er desuden repræsenteret på kommunalt niveau i begge kommuner. Vi er den vigtigste medspiller på medarbejdersiden i Sammen om skolen. Vi sidder i samarbejdsudvalg om A20. Vi er repræsenteret i hovedmedudvalget. Vi har pladser i område- og fagmedudvalgene. Så er vi organiseret i Fagbevægelsens hovedorganisations kommuneudvalg i Odder og Skanderborg og har en bestyrelsespost i den overordnede sektion Aarhus. Derudover har vi i kredsstyrelsen i Skanderborg Odder Lærerkreds faste møder med begge skolelederforeninger, og det mere uformelle netværksarbejde omfatter derudover kaffemøder med udvalgsformænd, borgmestre, skolechefer, direktører og andre chefer på vores område. Når vi i vores lokale fagforening er repræsenteret alle de steder, hvor beslutninger tages, så har vi langt større mulighed for at sikre, at lærernes stemme bliver hørt på alle niveauer og i alle sammenhænge.
Vi har især arbejdet hårdt for at sætte investeringer i folkeskolen og dens primære medarbejdergruppe på dagsordenen i mange sammenhænge. Tillidsrepræsentanten er vores forenings spydspids og dermed den vigtigste aktør i vores medlemmers arbejdsliv. TR er lærerens stemme i forhold til alle medlemmers arbejdsforhold. For eksempel når TR medvirker direkte til udarbejdelse af skoleplaner og sikrer, at lærerne er med til at kvalificere det. TR'erne er Danmarks Lærerforenings måde at sikre, at vores medlemmer møder deres forening dagligt. Vores fagforening sikrer, at alle vores tillidsrepræsentanter får en højt kvalificeret uddannelse, måske Danmarks bedste TR-uddannelse. Vores lokale kreds efter- og videreuddanner dem derudover minimum 2 gange årligt. Hvis et medlems arbejdsliv driller, er TR ofte også en meget vigtig medspiller for både medlem, kreds og hovedforening til undgåelse eller løsning af udfordringer. Tillidsrepræsentanter og kredsens sagsbehandlere er også de vigtigste personer i behandlingen af langt de fleste personalesager. For eksempel når vi som oftest undgår fyringer ved i stedet at forhandle en gensidig fratrædelsesaftale, hvilket vi har gjort i mere end 30 tilfælde siden sidste generalforsamling. TR er også med til at ansætte dine kolleger og sidder i dit lokale medudvalg, hvor det typisk også er lærernes TR, der er næstformand.